Peter, vognen vi står i, den hedder Pepper, og så står der solgt på den. Ja, og det er en, vi skal aflevere nu her om lidt. Han manden er her om en halv time. Så det var jo meget heldigt, du lige kom forbi nu, ja, så du kan få et billede af den. Det er jo en bygget på en Peugeot. Det er en Weinsberg, der er bygget på en Peugeot. Den har en masse udstyr på. Den har retstyret læderret til navigation, radio og bakkamera, fuldautomatisk aircondition. Så har den kassetterollo, det er for øvrigt Bluetooth-radio med mikrofon, og kassetter i siderne selvfølgelig også. Der er selvfølgelig oplukkeligt tagvindue, ja, og det har vi også derhenne, det store der. Så har vi TV. Det er standard TV? Det er standard i den her, ja. Med fuldautomatisk satellitantenne, Øyster satellitantenne. Så er den markise, den har alufælde, havlsikret tag, og den har det udtræk i midten, så der kan ligge en derhen. Der kan sove 4, 2 voksne og 2 yngre mennesker. Så kan vi lige lukke vasken over her. Det vil sige, når du bruger toilettet, ja, så kører du vasken over det. Så er vasken af vejen, ja. Ja. Det er glasfibertaget, der er på, vævet glasfiber, så det kan tåle en ret hård haglby. Det er en god ting at have taget sikret, fordi det er en katastrofe, hvis et tag det bliver sønderbombet og skal til at have alt afmonteret. Det er et stort arbejde, så det er en god ting. Er det her sådan et typisk eksempel på en autocamper til den rigtige pris, som en familie køber som start? Ja, der er rigtig mange, vi har jo bestilt 19 biler hjem, lige nøjagtigt den type her, over halvdelen er solgt. Så det er alle mulige, der køber den, men jeg vil nok sige, at de fleste af det er nogen, der er gået på pension, eller der er mange førstegangskøbere af dem også. Dem, der kommer og skal have den her, det er førstegangskøbere. De synes lige, det passer, det var det, de ville investere, og det er... Det er så det, de har valgt at gøre, fordi de synes, de fik meget for pengene. Hvad ligger sådan en bil i sådan en runde tal? 613.800 på gaden, og det er med alt udstyret med nummerplader på.